Bambi-blæer til dig og din baby. Man kan både synge. Man kan også ligge og bevæge sig. Bambi-blæer, siger jeg bare. 100% silke og fuldkommen natural. Ja. Wow, siger jeg også bare. Denne her smarte sag kan du købe nu, hvis du ringer ind til 22 55 88 19. Og jeg kan sige dig prisen. Den kommer nu. 125! Hold da kæft, en pris! What a day! Køb den nu! Og køb den nu, fordi det er ude på gaden, og det er sådan fantastisk!